I vores AT-forløb har vi valgt under overemnet kommunikation at kombinere samfundsfag og biologi, og vi har valgt at arbejde med biologiske våben som et kommunikativt middel. Vores problemformulering lyder: hvad er biologiske våben, og hvordan bliver besiddelse af det benyttet som et kommunikativt middel? Og vores underspørgsmål er: 1. Hvad er biologiske våben? 2. Hvornår er biologiske våben blevet brugt, og hvad var konsekvenserne? 3. Hvordan bliver biologiske våben talesat? George W. Bush før invasionen af Irak. 4. Har kommunikationen omkring biologiske våben betydning for magtbalancen mellem staterne? Og 5. Hvad er muligheden og begrænsninger ved kommunikation omkring biologiske våben og masseødelæggelsesvåben? Hvad er fremtidsudsigterne ved denne kommunikation? Så bevæger vi os taksonomisk fra redegørende til analyserende her tale, og til sidst til diskuterende af begrænsninger og muligheder af de her biologiske våben som kommunikationsmiddel. Metodemæssigt har vi i biologi fået vores information omkring de her biologiske våben fra artikler, som har deres information fra videnskabelige rapporter, hvor der er udført forsøg, sandsynligvis ud fra en naturvidenskabelig induktiv metode, hvor man har haft variabel kontrol og testet de her biologiske våben på et passende antal forsøgsdyr, og også taget forhold for usikkerheder i miljøet omkring forsøget. Ja, og sidst endt med at konkludere en hypotese omkring de her biologiske våben. Samfundsfagligt har vi brugt Tolmins argumentationsmodel til at give os en forståelse af Bushes argumentation i hans tale. Vi har brugt Mollins model til at give en forståelse for baggrunden for udviklingen af Bushes diskurs. Og sidst har vi brugt Københavnerskolens diskursanalyse til at give en forståelse hvorfor diskursen er lavet på den måde den er. Vi har brugt magtbalanceteorier til at forklare statens handlinger, og vi har kigget på kvantitativt materiale, grafer, og tilslutning til noget konvention omkring biologiske våben, og vi har kigget på kvalitativt materiale i form af den her tale fra George W. Bush. Måden de her to metoder arbejder sammen på er, at vi ved hjælp af den biologiske metode kan finde konsekvenserne af de her biologiske våben, og ved hjælp af samfundsfaglig metode kan så forklare, hvordan de her konsekvenser har en konsekvens for kommunikationen mellem staterne. Altså hvordan våbnenes virkning har en effekt på staternes forhold. Spørgsmål 1. Hvad er biologiske våben? Biologiske våben består af bakterier, virer eller toksiner. De skal opformeres i et laboratorium. Bakterier bliver opformeret i vækstmedier. Virer i gensplejsede prokaryote celler, og toksiner udvindes fra gensplejsede celler under påvirkninger. Afgørende for den her våbenudvikling er også, at man kan tørre de her bakterier, så de kan omdannes til et pulver, der kan inhaleres af personer, man ønsker at inficere. Til venstre her ser I botulisme-bakterien, som udskiller et toksin, der hedder botulinumtoksin. Og det her toksin kan gå i blodstrømmen, enten ved at blive inhaleret eller ved at blive optaget gennem mad. Så kommer bakterien ind i kroppen og producerer det toksin, den så når ud til der, hvor nerveenderne møder muskelcellerne her. Og så går det her toksin ind og sætter sig ved endocytose i vesiklerne, hvor det udskiller nogle proteaser, der nedbryder et proteinkompleks, der hjælper vesiklerne med at lave exocytose. Og når det her proteinkompleks det bliver nedbrudt, så kan det ikke ske exocytose, og acetylkolin kan altså ikke videreføre, hvor nerveenderne møder muskelcellerne. Og her går botulintoksin ind ved endocytose i vesiklerne, og derfra udsender den proteaser, der nedbryder et proteinkompleks, der hedder SNRE. Det her proteinkompleks skal bruges til at lave exocytose, og når det bliver ødelagt, så kan vesiklerne her med acetylkolin ikke lave exocytose, og spændingspotentialet kan der ikke blive overført til muskelcellen, og vi opnår ikke nogen muskelkontraktion, altså en lammelse. Jeg kan også snakke om Milbrand-bakterien, også et populært biologisk våben. Milbrand-bakterien danner sporer under barske forhold. De her sporer de kan optages, de kan inhaleres, og når de bliver inhaleret, kommer de ud i alveolerne,
og der blev nogle af dem ødelagt i immunceller, som man kalder for makrofager. Andre blev optaget i venerne og fanges i lymfeknuder på vej til hjertet. I lymfeknuderne udvikler sporene sig til regulære anthrax-bakterier igen, og i lymfeknuderne udleder de sådan nogle toksiner, der får dem til at hæve og bløde, og det giver de her toksiner mulighed for at blive optaget i blodstrømmen, hvorfra de når rygmarv, hjernen og lungerne. Det fører til væskeophobning, åndedrætsproblemer, chok og ofte død. En person dør normalt en lille uge efter en succesfuld infektion. Hvorimod det med botulintoksin er meget mere øjeblikkeligt, at personen dør. Spørgsmål 2. Hvornår biologiske våben blev brugt? Biologiske våben blev ophobet under den kolde krig, hvor både Sovjet og USA havde bomber med miltbrand. Miltbrandbreve er blevet brugt til at sende til USA kongresmedlemmer i USA. Og Irak er blevet afsløret i at have en produktion, hvor de havde produceret 8.445 liter anthrax-bakterier og 19.000 liter botulinumtoxin. Og sidst benyttede Japan biologiske våben under 2. verdenskrig, og Storbritannien har testet biologiske våben på den her ø her, det hedder Grinnah, der ligger. Spørgsmål 3. Hvordan blev de her biologiske våben italesat af George W. Bush før USA's invasion af Irak? For at vise det, har jeg opsat Tomlins argumentationsmodel her og indskrevet citater fra talen. Så hans påstand er, at USA er nødt til at iværksætte den her militære kampagne. Hans hovedbelæg er, at da onde mænd har planer, ødelægges vi aldrig før har set på denne jord, ser han. Så han får helt sikkert skabt et fjendebillede her, og det her fjendebillede underbygger han ved at sige, at det irakiske regime skjuler nogle af de mest dødelige våben. Regimet har en historie med aggression. Det er ikke fredens mænd, vi har med at gøre. Og sidst siger han, før der pludselig sker noget, dukker noget op på vores himmel i vores byer. Ja, og hans hjemmel for den her argumentation er hele det her frihedsideal. Han snakker til irakerne direkte og siger, at deres frihed nærmer sig. Og frihed, siger han også, er modsat det her styre, som undertrykker deres modstandere og torturerer. Og sidst har han en enkelt gendrivelse i hans argumentation med, at FN's Sikkerhedsråd har ikke levet op til et ansvar. Og dermed viser han også, at USA har prøvet at gå diplomatiets vej, men bliver nu nødt til at ty til stærkere midler for at imødekomme den her trussel. Så har jeg også brugt Molins model til at forklare, hvordan han har valgt det her standpunkt til Irak. Og selvfølgelig vi kan sammen den ydre faktorer, det er den onde mand her, han reagerer på. Og det er ud fra en interessefaktor i det, at de skal beskytte USA, før der pludselig sker noget, der går noget op på himlen i vores byer. Og igen, det er ideologisk motiveret og interessemotiveret, vil jeg sige. Fordi at ideologisk, der kæmper han for den her frihed for det irakiske folk også. Og interesseorienteret, der kæmper han for sin egen, eller USA's egen sikkerhed. Sidst skal vi også benytte Københavnskolens diskursanalyse til at sige, at den her talehandling, den her militære kampagne, Bush han ønsker, er baseret på optegnelsen af det her tydelige fjendebillede. Det gør han ved at sammenkoble den irakiske regering med terrortrussel, og ved at sige, at angreb mod USA kan ikke lykkes, så han får opsat et os og dem forhold. Og ved at gøre det til en sikkerhedstrussel, sikkerhedsgøre det, gør han det også muligt, at man kan handle på det hurtigere end en anden slags. Yderligere kan vi også bruge Københavnskolens diskursanalyse til at analysere Bushs argumentation. Hans talehandling om at invadere Irak er baseret på det her tydelige fjendebillede, som han har sat op. Og ved at gøre dem til en trussel har han sikkerhedsliggjort hans vision. Og en sikkerhedstrussel er ikke nem at politisere, og dermed opnår han også en hurtigere handling og en hurtigere realisering af hans. Man kan også se ud fra statistisk materiale, at opbakningen til krigen er steget betydeligt efter han har holdt den her tale. Spørgsmål 4. Hvordan har kommunikation omkring biologiske våben betydning for magtbalance mellem stater? Her har vi kigget på en konvention fra FN omkring ikke-produktion af biologiske våben, og man kan se, at størstedelen af verdens lande har underskrevet den, og de har altså indgået den her konvention og indarbejdet den i deres lov. Men i praksis fungerer den her konvention ikke, fordi at traktaten, den her konvention, ikke giver mulighed for, at man kan inspicere de her landes våbensbeholdning. Og som en konsekvens af den her ikke-inspiration har et land en
Spørgsmål 4. Har kommunikationen omkring biologiske våben betydning for magtbalance mellem staterne? Der har vi kigget på en konvention, der hedder Biological Weapons Convention. Hvor man ser, at størstedelen af landene i verden har underskrevet den her konvention, men det beholder sig sådan i praksis, at det ikke nødvendigvis gør det sikkert, fordi at den her konvention ikke giver mulighed for, at man kan inspicere de her landes våbenbeholdning. Så altså er de her, som en konsekvens af den her konvention, har man ikke nogen reel produktion af biologiske våben, men landene har mulighed for at lave dem med ret kort varsel. Og det er ud fra en realistisk overbevisning om, at de er nødt til at være militært beredte for at kunne repræsentere deres egne interesser i verden. Jeps. Og man kan omvendt sige, at den her offentlige satsning, de fleste lande har gjort på den her konvention, er forklarlig ud fra en liberalistisk teori, fordi de ønsker et samarbejde, men af frygt for deres egen sikkerhed, formodentlig fra terrorister eller svage staters anvendelse af de her biologiske våben, der enkelt ikke har underskrevet, danner det også ramme for en sekundær oprustning, fordi alle er bange for dem her, så de ruster op, og så bliver de bange for hinanden, og det giver usikkerhed på magtbalancen. Sidst, hvad er muligheder og begrænsninger ved kommunikation via biologiske våben? Vi har sagt, at den der kommunikative evne afhænger af deres trusselsniveau, så hvor biologisk effektive de er. Og for fremtidig brug kan man så sige, at den her biologiske effektivitet vil kunne stige, så anvendelsen af de her biologiske våben måske have pandemisk effekt, starte store epidemier, så deres evne til at forstyrre magtbalancen i verden vil altså være større for de her små lande, fordi de er mere bange for de her mere farlige biologiske våben. Dog for vores undersøgelse kan man sige, at mildbrand ikke er specielt smittelig, fordi sporekoncentrationen er mindre, når man smitter en primær infektion. Omvendt er botulinbakterien også ikke så god til at smitte, fordi den afgrænses til hvilke medier der er spredt i. Hvis nu er spredt i vand for eksempel, så kan det ikke gå videre fra det vand. Så sidst, hvis vi skal konkludere på vores problemformulering om, hvad er biologiske våben, og hvordan bliver besiddet, som de benyttes som et kommunikativt middel mellem stater, kan vi sige, at et biologisk våben er organismebaserede infektionskilder, som for eksempel mildbrand og det der botulin-toksin. Biologiske våben har indflydelse på international politik. Det er baseret på deres patologiske, altså deres sygdomsfremkaldende effekt, hvilket muligvis kan blive større i fremtiden. Og igen kan vi sige, at en global støtte til den her konvention giver et indtryk af, at biologiske våben umiddelbart er ligegyldigt for magtbalancen. Men dog kan vi sige, at staternes vaccineforskning, som konsekvent de her tænkte trusler fra terrororganisationer og svage stater, fører til et muligt ukontrolleret biologisk oprustningskapløb, hvilket så kan have en effekt på de her oprustningsstaters magtbalance, og dermed har biologiske våben en indirekte effekt på magtbalancen.